Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi kigge på noget af mit krudt fra 2020 til 2021. Så spark om i gang. Jeg har købt i Harald Nyborg og T. Hansen. Så lad os bare komme i gang. X-Factor-raketter, som er nogen jeg har købt til min lillebror, fordi han ikke lige er den store fyrgrinart. Der er 78 gram krudt i det hele. Så har jeg købt nogle crackling balls, som faktisk er i pap i år. Jeg ved ikke lige, hvor meget kromkrudt der er i. Der er 15 gram. 15,6 gram. Så har jeg købt nogle Mega Blitz, som har... Der, hvis I kan se det. Fokuserer lige hurtigt. Der er 4,5 gram. Det kan dem vi ikke lige fokusere. Så har jeg købt nogle mini crackling, som er 45 gram krudt. Ja, 45 gram krudt. Og så har jeg købt en pakke Thunder Shots. Det prøver at se nu. Kig hvor meget gram krudt der er. Der er 18,3 gram grudt per fundershot. Så har jeg købt 4 fatamorganabomber for en 50'er, tror jeg det var. Og der er 30 gram grudt per styk. Og så havde jeg i princippet købt 8 kyllelyn for 200 kroner, men de var ud, altså der mange, de havde kun 5, så de gav mig så 3 himmel i stedet. Og i en himmel er der 71 gram krudt. Og i kuglelyn er der kigger lige her, 49,2 gram krudt. Så det er sådan lige hvad jeg har købt i T. Hansen. Så går vi videre til Harald Nyborg. Jeg har en pakke Stevens Klint med 300 gram krudt. De er så blevet lavet om i år. De ser meget underlige ud. Jeg ved ikke lige, men der er de der 26 gram krudt per raket, så der er 300 gram i det hele. Så jeg købte en pakke Flighty Mini Thunder Shots. Der er det der 6 gram, det er lidt svært at se, kan jeg se. Der, 6 gram. Så har jeg købt en pakke Flighty Maxi, som er en af de store fundershots. Der kan I se, der er 17,3 gram per styk. Så har jeg købt 3 Dramatic batterier. Og i hver er der... Det er den anden side. 187 gram krudt per Dramatic. Og så har jeg købt sådan et Yellow Power batteri, som jeg ikke lige aner hvad det er. Men der er 136 gram krudt i den, så den er vel fin nok. Og så har jeg købt 2 pakker Lotaro Heksehyl. De standard, der er 1 gram krudt per heksehyl og 50 gram i det hele. Og det er sådan set, hvad jeg har købt indtil videre. Jeg skal måske en tur i Harald Nyborg, så der kommer måske en lille pakke 2. Men jeg er ikke lige 100% sikker. Men det er, hvad jeg har købt som mit fyrværkeri 2020 til 2021. Tak fordi I så med. Ha' det godt. Hej.